vi kommet i en kappe Brilliant XL KS model 2019. Her med en dejlig stor dobbeltseng. Og det, der altid kendetegn, det er jo altid indeklimaet i en kappe, som er så unikt. Her har vi udluftning. Vi har varjovent, som kappe har fået mange priser for. Det vil sige, at du kan tage luften udefra og styre det her i bagenden, og i forenden, det kommer op under bunden. Så har vi selvfølgelig alle centralvarme og vandbåren gulvvarme, som kæbe også er kendt for. Så har vi herude på badeværelset. Skab her i bækkenet, eller her i enden. Vi har tæt for toilet. Vi har håndvask med bruser. Igen et lille skab herinde med 220 volt stik. Og så har vi ellers godt med skab hele vejen igennem. Her øverst i klædeskabet, nederst har vi fyret. Og så har vi naturligvis her et skab med hylder, og der er lys i skabene her i kappe Brillianten. Her i 2019 har vi fået nye indvendige lamper. Så har vi også her i 2019 fået det nye Dometic køleskab. Her 173 liter, så vidt jeg lige husker. Og det er jo det, der er så smart, at det kan åbnes her fra begge sider. Og det kan køleskabet naturligvis også. Og med belysning her, dejligt stort skab. Batteriet placeret her under køleskabet, lige over aksen. Så har vi dejligt stort køkkenbord. Her med softlook. Godt med skab. Her over køkkenet. Vi har radio, da vognen den er taget hjem med komfortpakke, og komfortpakken den består af stor hikke taglue. Den består af, her i sædegruppen, der består den af nakkestøtter. Den består af stort køleskab, serviceklap. Det tror jeg, det er de ting. Og så radio CD. Ellers har vi jo en dejlig stor sædegruppe her. En NSC-gruppe, som rigtig mange mennesker synes er dejlig. Man kan sidde her og slænger sig rigtig godt i vognen. Og ellers godt med overskab hele vejen rundt og indbygget højtaler. Så har vi selvfølgelig en god bred dør, og vi har myggenet. Vi har en helt ny version 2.19 TV-holder her fra kabel. Noget mere stabil end den gamle. Og ellers så har vi jo elstyrepanelet her. Og selve varme, altedelen her, og vi har indgangsalarm, og vi har røgalarm. Og vognen med den store komfortpakke står her til 319.440 kroner. Så kom til campingbilisten i Herning og se den her fine kappe Classic, eller undskyld, kappe Brilliant XL KS 2019.